I den her video her, der vil jeg vise lidt om, hvad for nogle muligheder man har i selvbetjening. Når jeg først er logget ind på selvbetjening her, så, øh, så har jeg mulighed for at, at lave forskellige øh, funktioner. Det, må sige, det er en slags introskærm, hvor jeg så ved hjælp af de her brikker her, kan, kan logge mig ind og så, og, øh, og så, aktivere de her forskellige ting. Jeg kan for eksempel øh, skifte mit kodeord, det er normalt ikke noget, man skal bruge, fordi normalt, hvis man har en udleveret PNAS-maskine fra, fra skolen, så kan man ændre sit kodeord øh, via den. Men ellers så kan man ændre sit kodeord her, hvis man for eksempel er logget på via en, en Mac-computer eller noget andet. Øhm, man har mulighed for at ændre sit... Øh, hvad hedder det? Man har mulighed for at abonnere på sit schema, hvis man vil det, som underviser. Øh, man har mulighed for at nulstille kodeord. Man har mulighed for at... Føre fravær, se sit schema, se andre schema via den her funktion, der hedder schema. Og så har man mulighed for at lave det der hedder fraværsregistrering. Man kan også oprette en gæstebruger, og så kan man se ind i fraværstatistikken. Det vil sige, at man har mulighed for at kunne se elevens fraværstatistik sådan tilbage i tiden. Man har mulighed for at sende sms'er og så har man mulighed for at udskrive øh, for eksempel i elevlister, det kunne for eksempel være i forbindelse med studietur eller andet, har man mulighed for at, at kunne udskrive, øh, udskrive lister. Øh, systemet det fungerer sådan ved, at man i langt de fleste tilfælde, når man trykker på de her knapper her, så åbner den op i den samme fane her, trykker på den her, så kan jeg altså have mulighed for at, at abonnere på, øh, på mit schema, hvis jeg vil det, eller jeg kan også gå ind og, øh, hvis jeg skulle sende en sms, så er det også det samme skema her. Her oppe i, i topmenuen kan man trykke på det her, der hedder Aarhus Eller jeg kan trykke på tilbage eller tilbage heroppe. Så kommer jeg tilbage til forsiden. Men mindre man trykker på den her, der hedder skema. Den er lidt speciel nemlig. Når jeg trykker på den her skema, så sker der det, at schemaet, det bliver åbnet op i en ny fane. Så øh, når jeg trykker på skema, så kommer der altså op i en ny fane. Og her har jeg altså ikke mulighed for at gå tilbage øh, til, til hovedsiden. Så altså, når mit schemas, schemaside bliver, bliver åbnet, så, øh, så, så kan jeg kun navigere via den, så, så kan jeg lukke den igen. Så det er så lige sådan en kort introduktion til, hvad, er, hvad er det er for nogle øh, funktioner, man har, har mulighed for at, og, øh, at have her via øh, hvad hedder det, selvbetjening.